Hej Facebook. Vi er i dag her på Kastanjevej nummer 5. En ejendom, der er højt beliggende på en stor hævet grund her midt i Rømgård. Og her bag mig, der har jeg en dejlig kig ud over, byen. Ejendommen, den er løbende vedligeholdt og byder på hele 253 boligkvadratmeter. Men jeg synes lige, I skal starte med at kigge med indenfor. Vi er kommet om på den anden side af huset, og jeg har sat mig her i nærmest den skønne forsol. Jeg kan sige om ejendommen, at udover den er løbende godt vedligeholdt, både med nyere tag, nyere vinduer. Huset er omfuglet, der er et nyere køkken, og så er der en mulighed for en helt fantastisk teenageafdeling med eget indgang og mulighed for eget bad endda. Ønsker I at høre mere om den her bolig, så står vi altid klar for en fremvisning. Kontakt os på 86 39 23 22. Hej.